Vi vil gerne vise, hvordan man gør ens LinkedIn-profil anonym. Fordi når man starter på et studie, kan det være meget sjovt at stalke andre mennesker, men det er ikke sikkert, at man vil have, at de ved, at man gør det. Så det vil vi vise, hvordan man gør. Så kommer man ind på LinkedIn, og det tager så sin tid. Nogle gange. Så logger man ind på sin profil. Ind på så smart man gemmer. Så er du inde på din startside. Så skulle der gerne være et lille billede af dig selv heroppe. Nu er den her på dansk. De ligger de samme steder, selvom den er på engelsk. Der går du ind på privatliv og indstillinger. Så er der en lille privatside indstillinger, hvor der står vælg, hvad andre medlemmer kan se, når du har kigget på deres profil. Så går du ind lige nu, der kan man alle se, hvis jeg har været inde på deres, og de ser mig med navn og billede. Jeg kan gøre det delvis anonym. Så står der bare en person på LinkedIn, eller helt anonym. Det skal bemærkes, at hvis man vælger de her valgmuligheder, så ryger din profilstatistik også, så der er ingen, der kan se det. Så jeg gemmer her, kan jeg gå ind på Sara, der sidder ved siden af mig, og kigger på hendes. Og hun vil aldrig finde ud af, at jeg har været inde på hendes profil. Dog kan jeg heller ikke se det, hvis hun går ind på min. Og hvis man vil have lavet det om, går man bare ind i privatliv og indstillinger igen. Og nu vil jeg godt have, at alle folk kan se, hvem jeg er.